Hej, jeg hedder Kaja. Jeg er 18 år, og jeg har været en del af projektpionererne fra Københavns Kommune. Jeg har fået rigtig meget ud af uddannelsen, men det vigtigste er nok, at jeg har fået en bevidsthed om, at man bare kan gøre ting, og så har jeg fået værktøjerne til at gøre det. Jeg tror, jeg kan bidrage med at vise, at unge også kan skabe kultur på den fede måde, og forhåbentlig inspirere andre til også at lave nogle fede projekter. Den bedste oplevelse har været at få mulighed for at lave et af mine drømmeprojekter, og få tid og opbakning til virkelig at gøre det, man brænder for. Jeg har lært, at med de rigtige mennesker i baghånden, så kan man meget mere, end man lige troede. Og jeg har fået mulighed for at gøre nogle ting, som jeg ikke havde forestillet mig ville blive muligt. Hvad er det vigtigste råd til andre projektledere? Bare gør det. Kom i gang.